Velkommen til Fuck You for dem en ovne. Ej. Velkommen til første episode med Mathias. Det er mig. Fuck, hvor dumt sagt. Det er mig. BB for fuck's sake. Ja, jeg er rolig. BB. Nå jo, jeg kan Nu har jeg også nitro i røven. Nu har jeg fået nitro i røven. Kig, det er min bil. Og Thor vil selvfølgelig gerne lægge et link i beskrivelsen til min kanal, som har fået 11 subs, ikke også? Altså, nej, vi lægger det på vores samme. Okay, fair. The Beast Game of the World. The best hedder det ikke, The Beast. Okay, fair nok. Jeg har så troet, det hed Beast. The best game of the world. Så, jeg hører bare musik imens. Is this real? Shit, det går hurtigt alligevel. Okay, nu kommer jeg. Jeg er så dybt, men jeg er hurtig i forhold til jer, mand. Ja, det kan man se. Shit. Jeg er hurtig, så. Nej, har du nitro? Ja. Jamen, hallo. Tror jeg startede altså også længere væk fra dig. Men prøv lige at se, hvor hurtigt jeg faktisk kører nu. Jeg kører meget hurtigt, jeg starter. Der kommer nogen der, Thor. Jeg hjælper dig. Hej, Thor. Jok, vi tager dem nu. Nu for helvede. Gå du væk. Og der kommer to. Yeah. Nej, jeg fik ikke killet. Okay, tilbage. Bruger du KS mig? Okay, og klar, nu går vi til angreb. What the fuck, det kører en lille bil! Pas på! Jeg følger efter ham. What the fuck, det kører en lille bil! Pas på! Jeg følger efter ham. Det kan ikke mening. Nej! Han var sniper! Han skød mig på et skud! Okay, han har ikke nogen... Han har bare ikke nogen skud, eller han har ikke noget våben mere. Shit, en overpower bil, ham der, I'm so fat. Jeg vil se på dig, Thor. Jeg vil se det på dig. Nej. Hvor er du? Jeg kan ikke finde dig. Du er død, for helvede. Jeg vil bare ikke kill. Jeg prøver at have 3. Men jeg har bare ikke kill. Jeg har fået 6 kill. Jeg har prøvet at få 5. Ja, 5. Jeg har fået 6. Jeg har også fået 10. Jeg har fået 12. Du har ikke fået 12. Fordi man kan kun være 10 på hvert hold. Så Thor. Jo, der er 12. Ja, nu tæller jeg lige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, fair nok. Undskyld. Bitch. Jeg tror ikke på, at du har dræbt hele holdet. Jeg var kun alene på holdet. Fordi det er sådan bare self-destroy. Det kan man ikke gøre. Nej, fordi så skal du være en boss. Og du er ikke nogen boss. Den der owner for vidt. Så jeg glæder mig til. Glæder du dig til fuck? Og ja, det glæder jeg mig også til, når jeg bliver stor nok. Jeg glæder mig til, når jeg kan se min kæreste igen. Ja, jeg har faktisk også gerne til min igen. Vi er bare sådan nogle alone guys. I'm so lonely. No, I'm not lonely. I'm so... No, I'm not lonely. I'm so... Jeg skal lige finde på noget. Giv mig lige 2 sekunder. Lonely? Yo, I'm so freaking fucking happy. Det giver ingen fucking mening. Nej! Jeg går lige, du giver mig ret. Jeg siger nej! Det betyder nej på tysk. Okay, har du trykket BB? BB. Fuck, det er egentlig fedt.
faktisk, fordi jeg har meget lille musik, jeg skal lige få det høre på. Så det vil sige, når du ikke snakker, så hører jeg musik samtidig. Det er rigtig fedt. Men jeg kan stadigvæk høre, hvad du siger. Det er rigtig fedt. Det er også sådan, det skal være til en gamer night. Det skal ikke være alt for høj musik, så man ikke kan snakke med hinanden. Men man vil gerne kunne høre musikken samtidig, hvis man ikke snakker med nogen. Forstår du, hvad jeg mener? Nej, det var dårligt. LOL! Det er færre hold. Der var 3 og 2 på mig. På hvert hold. Skulle du også trykke OK til noget lige før? Jeg blev smidt ud. Du blev også smidt ud. Nej. Er du i gang med gamer? Ja. Self-destroy lige, jeg blev smidt ud. Du blev tjekket, stod der. Tjekket, det betyder sgu da egentlig sparket. Det har jeg bare lagt mærke til nu, faktisk. Ellers så, hvad hedder det, så spil lige lidt, eller bare, har du lavet Self-Destroy? Nej. Det er godt. Så kan jeg lige teste mine fluer her, for se om den stadigvæk er noget værd, eller om den bare lort. Jeg er faktisk godt for det. Jeg kan godt lide min Five Nights at Freddy's sang. Jeg kan godt lide den. Jeg er ligeglad med, hvad I andre synes. Jeg kan godt lide den. Altså, det er mig, nej, det er ikke mig, det handler om. Ups. Undskyld, folkens. Jeg kan også godt lide jer. Ikke det, eller sådan. If you know what I mean, or you know what I mean. Kom her, lille dumme. Tom, you're my best friend. Er jeg den fedt, vel? Nej, you do. What? My name is Tom. Nå ja. Wait, my name is Tom. Nå, det der, hvad hedder det? You are my best friend. And you are unlimited. And you also, wait, name Tom? Han siger Tom. Nej, han siger, hvad hedder det, tæt. Og så siger han, tilbage så siger han, så siger han lidt eller andet. Will always wait, my name's Tom. Ja, ham det, der siger... Først siger Foxy, you are my two best friend, Tom. You are my two best friend. Tom. What? My name is Tom? Dun dun dun! Jeg smadrer bare hele min streamer med den her mand. Nå. Jeg er faktisk ikke god. Er du klar? Nej, jeg skal lige trykke på speech mode. Okay, godt. Self-destroy. Tak for den episode. Hej.